Hvad synes du, teknologi er nu til dags? Jeg synes, den er dejlig. Men at man kan komme i kommunikation med andre så nemt. For eksempel over Facebook, over Skype og Twitter og ja, selv sms'er og FaceTime, det hele. Ja. Hvilke sociale medier bruger du? Jeg bruger Facebook, jeg bruger Twitter, jeg bruger YouTube, og så bruger jeg en masse andre. Ja. Hvor lang tid bruger du på de sociale medier? Og jeg bruger en del tid. Jeg bruger nok 4 timer i alt nok. Okay. Hvad er det, for eksempel? Jamen, Facebook, det er jo, når man lige ser nogle statusopdateringer og sender nogle billeder ind, og Skype, det er, hvis man lige har lyst til at snakke med nogen og sådan noget. Men jeg bruger også en del tid på, ja, nu lyder det, men det med, at man bare kan gå ind og ja, det er Frederik. Hej, det er Kasper. Hej Kasper. Hej, Frederik. Hvordan går det? Jeg er snart fint nok der. Hvad med dig? Det går fint. Går det godt i Australien? Ja, det er skide sjovt nu. Dejligt varmt. Hyggeligt. Hvornår er I hjemme igen? 2 uger. 2 uger, okay. Nå, men hvordan går det med, har I fået set nogle dyr og sådan noget? Ja, der er mange spændende dyr med. Zoologisk have og sådan noget. Hyggeligt. Ja, det er rigtig hyggeligt. Nå, vi ses, min ven. Jeg er lige i gang med det interview, ikke? Vi ses, min ven. Farveler. Hej. Hvem er det? Ja, det er en af mine gode venner, Kasper. Okay. Han er på ferie i Australien, så det er meget dejligt, at man lige kan komme i kontakt med ham, ikke? Okay. Jeg tror, vi siger tak for i dag. Lige meget. Hej. Hej.